Det, det er da fantastisk at høre om, hvad man kan med film øh, og tænke ind i nogle partnerskaber. Jeg, jeg noterede mig, at der under den tidligere debat blev, blev sagt, at øh, hvis man starter med at lægge sig ned, så kommer man ingen vejen. Øh, hvis man ikke gør noget, så sker der ikke noget. Det var sådan i forhold til, skal vi prøve at tænke os ind som et rigtigt alternativ til Google? eller til nogle andre sociale netværk. Er det noget af det, som danskerne efterspørger? Kun man starte det i det små, eller er det allerede startet, som Nissen han sagde i Danmarks Radio? Det her er et eksempel på, at man ikke bare vil dø stille, tror jeg, du udtrykte som, Per. Men det der med, at hvis nu man tænker, at man gerne vil og gå i gang og få en et om Prise med, til at, at tænke sig ind i en kreativ udvikling, så går det faktisk ret godt derovre i Ringkøbing, eller på havnen i Aarhus med filmbyen. Fra borgen til Guds hus har vi kaldt det næste. Det er et om prise. I kender ham jo, fordi I sikkert spiser med prise. Eller fordi han formår det der søndag aften at få os til i primetime at sidde og føle, at vi er med på borgen, eller at vi lige pludselig forholder os til en eksistentiel kristen udfordring. Det er vidt forskellige verdener, men vi har den inde under huden, og ved hvad vi gør? Vi diskuterer det dagen efter, når vi kommer på arbejde i frokostpausen. Det der fælles, man kan med tv-dramatik. Velkommen til Adam. Tusind tak. Mange tak. Var det dejligt at være her. Jeg vil, jeg vil rigtig gerne fortælle lidt om ja, noget jeg har fået lov til at være en del af, nemlig en en historie som er, er blevet til en succesfortælling, men det var den godt nok ikke til en begyndelse. Så jeg vil faktisk starte med at citere. En, en nu berømt forfatter, dengang en lidt rasende filmanmelder, nemlig uh, Carsten Jensen, som en gang i, uh, i de solbeskinnede 80'er uh, skrev i en tv-anmeldelse, livet er for kort til dansk tv-dramatik. Og det var jo et meget godt udgangspunkt. Det var jo dengang, hvor, hvor uh, socialrealismen fyldte en del, uh, også på Danmarks Radio, og man greb sådan lidt i uh, i blinde, når, når der skulle skrives de her fortællinger. Og så var der jo altså øh, simpelthen nogle mennesker, der satte sig ned og sagde, vi er nødt til at finde ud af, hvordan vi gør det her. Fordi der er jo nogen, der er vældig dygtige til det. Der er ved at ske nogle ting over i USA, som udvikler det her, kan man sige, nye medier Det var jo ikke engang et en helt nyt medie, tv-serien på det tidspunkt, men der var ved at ske noget andet med tv-serien. Og derfor så gjorde Danmarks Radio rent faktisk øh, noget innovativt. De sendte nogle medarbejdere over til, øh, til USA og besøgte nogle af de her klassiske to store tv-serier dengang. Øh, Hill Street Blues, NYPD Blue, begyndte at undersøge, hvad er det rent faktisk, de gør for at udvikle øh, fortællinger. Og så øh, gik de hjem og begyndte at sætte det her i system. Og det system er jeg nok et barn af. Et lidt velvoksent barn, vil I måske mene. Men ikke desto mindre. Så, så er det det, som, som jeg fik lov til at komme ind i. Og min første oplevelse med, med, med det univers var sådan set en tv-serie, der hed Taxa. Som flere af jer forhåbentlig kan huske. Det var jo en af DR's allerførste, kan man sige nye succeser, denne her nye bølge af, af tv-drama, som, øh, som forhåbentlig ikke er slut endnu. Og der satte man altså simpelthen ned og begyndte at sige, hvad er det, der skal til for at skabe øh, de her fortællinger? Og en af de ting, de kom hjem med over overfor USA, det var sådan et princip, der hed One Man, One Vision, eller One Woman, One Vision. Altså, at der skulle være en eller anden form for kreativ hovedkraft, som satte sig ned og tænkte nogle tanker og lagde ligesom det indholdsmæssigt grundlag for, for en fortælling, som man så øh, koblede en producent på. Og, øh, og det system, det har i princippet med meget udvikling på siden været det samme i rigtig mange år i Danmarks radio. Man har altså de her partnerskaber mellem en producent og en hovedforfatter, øh, som simpelthen følger projektet hele vejen til døren. Hovedforfatteren, og det er øh, på de serier, jeg har været involveret. Øh, det har så været mig øh, og øh, en producent, som jeg primært har arbejdet sammen med, øh, den uforlignelige Camilla Hammerik, som i imidlertid altid forlanger manuskripter til tiden. Det, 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 det kan vi altid tale om. Men i hvert fald, øh, så, så har det været sådan kernen i de, de samarbejder, jeg har, har oplevet. Og det er altså det, som, det princip, som Danmarks Radio ligesom, har baseret de her fortællinger på. Så er der et andet princip, som er mindst lige så vigtigt, og som er noget, som, øh, som jeg er fuldstændig sikker på har været med til at skabe den succesfortælling. Og det er, ja, det er, jo, det er en del af de dogmer, som, som det er gradvist udviklet på det her område, og som jeg vil sige er blevet et kan man sige, udviklingssystem, som er bredt og almindeligt accepteret i tv- og filmbranchen i Danmark, og som også folk, der laver tv-serier på tv2 eller tv3 eller de mange nye kanaler, også betjener sig af. Og et af de principper, som måske er det vigtigste af alle, er det, de kalder den dobbelte historie. Hvad så er så den dobbelte historie? Jamen det er i hvert fald der, hvor, hvor DR ikke mindst har insisteret på at tage sit public service ansvar meget alvorligt. Det vil sige, en hvilken som helst fortælling, som man kommer med og præsenterer for Danmarks Radio, som forfatter og håber, at de vil begynde at, at fortælle og producere, den skal rumme et niveau, der fortæller os lidt om, hvad det vil sige at være dansker lige nu. Eller fortæller os, hvad det vil sige at være et, et vesteuropæisk menneske på det her tidspunkt i historien. Det skal gå ind og røre ved de basale værdier i vores tilværelse, i vores måde at bygge samfundet op på, Æh, berøre ting som, ja... Det kan være politik og religion, det er i hvert fald det, som jeg at kastet mig lidt over. Men det kan i allerhøjeste grad også bare være altså, nogle grundlæggende, basale, menneskelige, samfundsmæssige udviklinger, som vi synes, det er væsentligt at lægge vægt på. Altså vores nationale DNA. Og det er fuldstændig nødvendigt. Det vil sige, kommer man til Danmarks Radio med en fuldstændig traditionel detektivhistorie, som egentlig ikke vil andet end at løse et mord, så vil man typisk blive stillet lidt til ansvar der og blive sagt at nah, men det er måske ikke, måske er vi ikke den rigtige station til det her, for vi vil noget mere. Og det er jo interessant at det at vi vil noget mere, det er rent faktisk er det der har ført til de her succeser, øh, som som vi nu er blevet berømte for øh, ude omkring i verden. Det havde vi jo ikke nødvendigvis regnet med. Da jeg kom til Danmarks Radio øh, for efterhånden en del år siden med en idé til en tv-serie, som jeg vidste skulle hedde Borgen, øh, så sagde jeg, at jeg godt kunne tænke mig at lave en, en serie om koalitionspolitik. Det var måske ikke lige en pitch. Øh, jeg kan godt være, at jeg skulle have forberedt den pitch en lille smule bedre. Øh, de de sendte mig i hvert fald hjem, og så fik jeg lov til at, at tænke mig lidt mere om. Men jeg var meget, meget optaget af politik. Og, og, og jeg grund til, at jeg lige nævner det som bare sådan et startpunkt for, for hvordan sådan en fortælling kan, kan opstå, det er, fordi at jeg tror, at forfatterens personlig ambition, noget der simpelthen rører sig for forfatteren, for noget som er vigtigt, noget som er foruroligende, noget som griber os, noget som driver os, det er nødt til at være DNA'et i fortællingen. Der er nødt til at være et spørgsmål, som forfatteren, og meget gerne forfatterne, brænder for at få løst, for at fortælle om. Der er nødt til at være et brændende spørgsmål et sted. Jeg blev jeg er en del af en generation, som i mange år blev beskyldt for at være ikke særlig politisk. Det var ligesom vores forældre, der havde lavet oprøret. Det var jo ungdomsoprøret dengang, kvindefrigørelsen, opbygningen af det Danmark blandt andet, som vi lever i den dag i dag. Og i princippet var min generation mere kendt som gode forbrugere. Uh, vi, uh, vi planlagde karriere og uh, overvejede, hvilke pensionsordninger vi skulle have, og, uh, og tog for os retterne. Måske udviklede nogle af os til politiske forbrugere, men vi var i øvrigt ikke særlig politiske. Og det synes jeg var en voldsom provokation, som interesserede mig meget. Fordi da jeg var pur ung, jamen der faldt jo uh, Berlinmuren der var oprøret, oprøret på den himmelske fredsplads. Det var nogle af de billeder, som brændte sig ind på nethinden hos mig. Og jeg tænkte, kan det virkelig være rigtigt, at min generation ikke er særlig politisk, fordi de store politiske kampe øh, ligesom var taget. Øh, og så kan jeg huske en dag, og det var lige omkring øh, Folketingsvalget 2007, hvor jeg stod i mit fitnesscenter. Ja, så tænker I, der burde du gå lidt oftere, Adam. Det er ikke så tænkt. Men der stod jeg rent faktisk i mit fitnesscenter ved siden af en meget, meget stor, muskuløs, tatoveret type. Og lige samtidig på tv-skærmen, der viste nyhederne, at derværende statsminister Anders Fogh Rasmussen udskrev valget. Og der stod denne her meget, meget store, muskuløse mand ved siden af mig og kiggede på det sammen med mig. Vi var ligesom borgere i Danmark. Vi stod og så nu, at der blev udskrevet folketingsvalg. I princippet jo den store demokratiske fest. Det som vi alle sammen burde tænke, nej, nu skal vi hen og gøre vores mening til kende. Var det fantastisk? Ind i teltet sætte krydset. Var det skønt. Og den her store mand stod ved siden af mig og sagde de profetiske ord. Jeg magter det ikke, mand. Og. Og det. Det var. Og det, og det, vi kan jo se, at der er, der er en del, der ikke magter det. Så. Og på den måde var det faktisk vand er inspirerende. Fordi jeg tænkte, det er, det, der ligger der en tv-serie i det der. Det er jo helt vildt. Altså, de har gået ned i Berlin og råbt, vi har sendt deres folk. Og der har stået denne her for, for verdensoffentligheden stadigvæk ukendte mand foran en kampvogn på vej til den himmelske fredsplads med en plastikpose i hånden og prøvet at stoppe en kampvognskolonne. Hvorfor? Fordi de gerne vil have lov til at have medbestemmelse. Og er det dog vildt? Og så har vi Danmark med en snart 165-170 år i tradition for demokrati, som så magter vi det simpelthen ikke. Altså, det, det, det der er da vanvittigt interessant. Det der er da vanvittigt interessant. Så det, det var ligesom det, der var for mig startpunktet på borgen, hvor jeg tænkte, oh, at ja, hvis, hvis man nu kunne lave en tv-serie, som jeg tror, vi havde sådan en lidt klichépræget tagline, hvor vi sagde, den, vi, sagde den ikke offentligt, men gør sofa-vælgere til samfundsborgere. Men, men, vi synes, der var noget interessant i at sige, jamen det her skal da være en idealistisk tv-serie. Det skal være noget, som animerer folk til at tage en del i demokratiet. Noget, som vi burde være sindssygt stolte af. Og derfor blev Borgen en idealistisk tv-serie. Også fordi, at jeg på det tidspunkt synes, at det meste af det, kan man sige, dramatiske, de dramatiske værker, der havde været omkring politik på det tidspunkt, meget ofte havde fremstillet politikerne som øh, bad guys, dybest set. Øh, folk, som alene melede deres egen kage, som var syge magtdyr, og hvor det var op til den ansvarsbevidste journalist at afsløre dem, dybest set. Der er mange, der sidder og nikker der og siger, at det er jo rigtigt. Nej, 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 nej. nej politikerne gør forhåbentlig ikke. Men i hvert fald, men, men det, det, var, det, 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 var, en fortælling, som vi havde set fortalt rigtig mange gange. Det er der jo store eksempler på. All the Presidents Men, klassisk film. den fornemme danske film, Kongekabale, som i princippet er skåret over samme læst, uanset at det var en meget, meget original og egen fortælling. Men stadigvæk, det er den ansvarsbevidste journalist, der skal afsløre politikeren. Og derfor synes vi, det var interessant, og jeg synes, det var vanvittigt interessant, at prøve at lave en idealistisk fortælling om et menneske, som rent faktisk meget gerne skulle have den gode tro i behold, sin idealisme i behold, og så skulle grundstøde rigtig mange gange på, hvad skal man sige, træsomheden, det almindelige politiske arbejde på Christiansborg, som kunne være hvilket som helst sted i verden. Se, da, da, da jeg så pitchede den anden gang og fortalte det om ham, der sagde, jeg magter det ikke mig, øh, så, så gik de med til at lave den. Men, øh, men, den, da, men den daværende dramachef på Danmarks Radio, øh, Ingolf Gabold, sagde, det kan du lyst godt vente til, min søde ven, som taler Ingolf, cirka. Øh, det her, det kommer ikke til at gå nogen steder. Den kommer ikke til at sælge. Øh, fordi hvem vil dog købe en serie om dansk koalitionspolitik? Man regnede, at svenskerne og nordmændene ville købe den ud af lidt melidenhed øh, og sådan lidt, sådan lidt brotherly love, forhåbentlig. Øh, men vi stod på skuldrene af en fantastisk tv-serie, skrevet af min kære ven og kollega Søren Svejstrup, øh, nemlig Forbrydelsen, som var begyndt at gå, og var begyndt at gå rigtig godt. Og det vil sige, at der var nogen, som rent faktisk sagde sådan, yeah, all right, let's see this new Danish show about coalition politics. Og så begyndte jeg at se den, og langsomt begyndte det her rent faktisk at sælge. Det var der ingen af os, der nogensinde havde regnet med. Øh, men pludselig solgte det, og det blev ved med at sælge. Og, og, borgen er i dag solgt til et eller andet sted mellem, mellem 80 og 90 lande. Og det er vi jo sindssygt benovet over. Uh, jeg tror aldrig nogensinde, man som dansker helt, og det tror jeg heller ikke, det tror jeg det fine ved os, det er, at vi skal ikke vende os til den slags. Vi skal blive ved med at tænke, tænk, de købte den ikke ud af medlidenhed. Men uh, men, uh, men der er noget fint ved det. Altså, det, det, var, det, var en, det var en stor oplevelse, og det er stadigvæk sådan, at vi kniver os i armen, når vi hører fra folk i fuldstændig fremmede, altså for os meget fremmede kultur, som alligevel har tænkt på at få en fortælling fortalt om kan man sige, det gode menneske, der går ind i politik og måske bliver kynisk af det, men som ikke fuldstændig mister sin menneskelighed, sin, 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 den gode vilje, mister vores statsminister ikke, men hun bliver bulet som en bil, der er ude i hård trafik i, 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 og hård modvind i meget, meget lang tid. Så, så man kan sige, fortællingen om borgen er i hvert fald også, at vi fik lov til at lave noget, der var enormt lokalt som handlede om koalitionspolitik i Danmark, og ingen regnede med, at det ville blive solgt. På samme måde, øh, fordi jeg tænkte, at politik det var godt nok interessant. Hvad, hvad, vil kunne, hvad vil kunne genere folk endnu mere? Øh, tro, religion. Øh, og det var ved Gud ikke bare med tanken om at genere nogen, men det var selvfølgelig også for at sige, at religion fylder jo fantastisk meget i samfundsdebatten. Og jeg tænkte selvfølgelig igen på det der princip omkring den dobbelte historie, fordi mod slutningen af bogen, så var de så venlige at spørge mig på Danmarks radio, hvad har du lyst til at skrive om næste gang? Øh, og der øh, faldt tro mig meget sådan umiddelbart for, øh, fordi jeg synes, der er noget fantastisk øh, øh, dobbeltsidigt, noget, noget, noget interessant dialektisk ved, ved hele trosbegrebet i Danmark. Danmark har jo rent faktisk 77 procent medlemmer af Folkekirken. Altså hvis man var et politisk parti så vil man næsten være tilfreds. Ikke? 77 procent opbakning. Altså Putin ville måske ikke, men, altså, men, men, ellers vil man sige, det er ret godt. Men når man så spørger danskerne i al almindelighed, hvor mange tror så rent faktisk på Gud. Nu skal jeg nok lade være med at lave en forespørgsel her. Men, men ikke desto mindre, det er meget interessant, hvis man har et statistisk repræsentativt udvalg af danskerne siddende, og man spørger, hvor mange her med med folkekirken, så burde ca. 77%, 6-77% række, hænderne op. Lidt mindre i de store byer, for det er der selvfølgelig, hvor indvandringen er størst, og hvor andre trosamfund også er meget fremhærsende, og hvor ateismen er på fremmarsch. Men når man så spørger folk, hvor mange der tror på Gud, så ryger hænderne ned. Det er rent faktisk, øh, som vores karakter i Herrens Veje, Johannes, også siger i sin store første tale i det første afsnit, det er mere intimiderende at blive spurgt, om man tror på Gud, end at blive spurgt, om hvornår man sidst havde sex. Det er simpelthen, for folk noget meget personligt at diskutere deres gudstro. Og det er jo straks, hvad man øh, både lidt syd for grænsen og måske også næsten her kunne kalde gefundenes fressen for en forfatter. Øh, nemlig sådan et dejligt spørgsmål, som pirrer os, fordi der er en eller anden form for diskrepans mellem, øh, kan man sige, det offentlige output, vi er 77% mellem af folkekirken, og så det, der er vores personlige mm, fornemmelse for, for Gud. Øh, så 15-20 procent er måske villige til i en større forsamling og indrømme, at de tror på Gud. Øh, mens at der må altså sidde sådan øh, 50 procent og lurpas, om jeg så må sige. Øh, og det er jo interessant i sig selv. Øh, danskerne er jo også, i hvert fald når man kigger udad i verden, er vi jo egentlig kendt som et relativt sekulært folk. Men alligevel, hvad er der på første side i vores pas, der er den korsfæstede Jesus, hvad, når dronningen afslutter sin nytårstale, siger hun, Gud bevarer Danmark. Når vi åbner Folketinget, sker det med en bønd. Der er altså et eller andet omkring et gudsforhold i Danmark, som er interessant. Jeg synes, og det galt i princippet både for, for, for borgens vedkommende, at vi har noget at byde på, måske også i en større sammenhæng. Når vi Lige kigger på borgen tilbage på borgen, jamen så vil jeg sige, at rigtig mange af de henvendelser, vi har fået omkring den serie, har også handlet om, at nogle lande var meget misundelige på vores demokratiske tradition. At øh, nogen var meget misundelige på vores relative ligestilling mellem mænd og kvinder. Nogen var det sted ved at knibe sig i armen om, at en folkevalgt politiker, der bestred en ministerpost, kunne cykle på arbejde. Det er jo vildt nok i sig selv. Jeg synes jo, det var sjovt. Vi har givet mange interviews i forbindelse med borgen, og jeg blev på et tidspunkt ringet op af en journalist fra det israelske, en israelske avis Haaretz, som sagde, Mr. Price, I've seen your show. It's interesting. Uh, is politics in your country really that quiet? I mean, in, in this country we blow each other up. Så, så på den måde kan man sige, folk anskuer politik meget forskelligt ude i verden. Men, men jeg synes, det er en eksportartikel, som det er værd at være stolte af vores demokratiske tradition, vores ligestilling, vores debatkultur, vores øh, evne til at skabe kompromisser. På samme måde synes jeg, at det er interessant med folkekirken, at det er en institution, som til synligheden 77 procent af os stadig er medlem af, og det er en meget rummelig organisation. Vi har jo rent faktisk i forbindelse med arbejdet på Herrens Veje inviteret alle mulige ender og kanter af forskellige trosamfund ind i vores forfatterrum for at blive kloge på dem. Og også yder kanterne af folkekirken. Vi har jo haft, kan man sige, det brede midterspor af grundvigianere, naturligvis. Vi har også haft tideværvsfolk. Vi har i den grad også haft indre mission ind over at, at, at tale. Og det er, jo, det er jo dybt interessant, at man inden for den samme folkekirke kan rumme det øh, det var der hård kost, ikke mindst for den kvindelige forfatter, øh, da formanden for intermission fortalte, at kvinder naturligvis ikke kan blive præster i, i intermission. Altså, det, de, de har ikke øh, evnen, eller bør ikke have muligheden for, at øh, øh, forkynde evangelierne. Øh, ligesom at homoseksuelle naturligvis bør kunne tales fra deres seksuelle tilbøjelighed og hvad der måske også ramte lidt en videnskabsglad forfatter som mig, at det, det gamle testamentlige ord om jordens skabelse bliver betragtet, i hvert fald hos flere af dem, som vi talte med for intermission, som den skændbarlige virkelighed. Altså, at man er klar til at acceptere, at jorden er under 10.000 år gammel. Det ser jeg lige igen, at jorden er under 10.000 år gammel. Tænk, at Guds tro alligevel kan få os derhen, at vi er klar til at acceptere det som et faktum. Og det vil sige, at vi kan tilsidesætte videnskabstradition i 500 og i tusinder af år i princippet, at geologi og darwinisme osv. osv. ingen betydning har, fordi vores gudstro et eller andet sted er stærkere. Det er der jo både noget smukt ved, der er også på nogle punkter noget foruroligende ved, at man kan sidde og være så overbevist. Jeg spurgte jo i øvrigt repræsentant for intermission, som jo sagde, jamen dåben er for os det fuldstændig afgørende. Hvis du er dybt, hvis du er en dybt kristen, så har du adgang til himmeri. Og hvis ikke, så kommer du i helvede. Og derfor spurgte jeg jo så, hvad så med de to milliarder muslimer, der er her i verden? Kommer de i helvede? Og der var svaret jo helt straight, ja selvfølgelig. Selvfølgelig gør de det. Og det synes jeg jo er et interessant synspunkt. Selvfølgelig også i en verden, som er så polariseret på det, på det kulturelle og på det religiøse område, som det er lige nu, så er det måske ikke det budskab, som bør nyde allermest fremme, at at muslimer er på vej i helvede. Men det er da interessant ved folkekirken som institution, at den kan rumme alt det. Og et meget, synes jeg, skønt eksempel på folkekirkens rummelighed var, da vi havde besøg af provsten på Bornholm. En, en meget, meget venlig og en skøn beretter og, og en, en kompromissøgende mand, vil jeg sige. Det var han nødt til at være. Fordi for dem, der kender det trosmæssige landskab på Bornholm, så vil jeg sige, det er opdelt. Det er meget opdelt. Der er vist ikke mindre end tre fraktioner af missions øh, tro på Bornholm. De kan ikke specielt godt lide hinanden, men de kan endnu mindre lide grundvigianerne. Øh, og øh, han er jo så en grundvigians præst. Og han, hvordan, hvordan er man så chef for en så broet forsamling? Jamen, når han stod og prædikede i Rønne, han var ikke engang men jeg er jo selv døbt over jo, så jeg slår lidt over i dialekt. men i hvert fald, så når han stod og prædikede i Rønne, så måtte han jo sige til forsamlingen hos mig, i min forkyndelse af evangelierne, kommer I ikke til at høre så meget om helvede. For dem af jer, der har brug for at høre om helvede, tag til Næksø. <tryk> det, det synes jeg jo er, er, meget fint det et eller andet sted. Det er jo dansk rummelighed, når det er bedst hvis et Bornholm kunne også bruge det. Nu kun 18 kilometer til helvede. Det kan være, at det kan snige sig lidt ind i Vestkystprojektet. Selvom vi ikke bruger helvede der, men, men bestemt himlen. Men, jeg synes igen, bare lige for at slutte herrens vej af der, at det er i hvert fald også noget, man kan sige, som måske i en lidt større sammenhæng kan være en eksportartikel. Tænk, at vi i det trosamfund, der alligevel holder 77 procent af danskerne som medlemmer, kan have en rummelighed, der gør, at folk, der tror på vidt forskellige fortolkninger af Gud og evangelierne, alligevel kan mødes eller nogenlunde rummes af den samme organisation. Tænk, hvis vi kunne blive enige om, og nu er jeg meget vidt løftig, men tænk, hvis vi kunne blive enige om, at de tre monoteistiske verdensreligioner, tænk, hvis det var den samme Gud. Tænk, hvis det var forskellige veje til den samme Gud. Og det ville da være fantastisk. Så jeg vil sige, at ambitionerne er høje her på anden sæson af Herrens Vej. Meget høje. De er tilsvarende høje på Vestkystprojektet. Og det er jo med, kan man sige, samme tilgang som den, som jeg som kan man sige, barn af systemet ude på Danmarks Radio altid er vokset op med og har lært som forfatter. Det er med samme tilgang til det, at vi nu går til det her nye projekt, hvor vi har et dødt menneske på Vestkysten. Men hvordan løser man så det? Jamen, øh, som vi lige har hørt fra øh, fra Holst, så, øh, jamen, øh, så er der et kodeord, som, øh, som virkelig er, er meget, øh, meget klart herude, øh, og det er handlekraft. Hvordan sætter man så handlekraften, altså DNA'et, fra denne her del af Danmark, ind i sådan en fortælling? Jamen, vi synes, der er noget for jætten i. Nu skal jeg jo ikke komme med det, der hedder plot-revealing details, men men vi synes, der var noget dybt for i at sige, herud er man handlekraftig. Det vil sige herud, altså hvis man spørger københavneren, så er det bare, at vi er jo forbi momsgrænsen i Danmark. Altså. Men, men det er jo noget, det er jo noget, er jo noget siger. Men at man er handlekraftig, altså at man nogle gange løser problemerne selv. At man siger, jamen prøv at høre, vi kender hinanden, det her det klarer vi. Det synes vi godt nok er en vanvittigt interessant udgangspunkt for en krimifortælling, hvor vi jo typisk er vant til, jeg vil ikke engang sige klichéen, men det helt almindelige, at politiet ankommer og løser ærterne. Så det der var lidt, var vores udgangspunkt var at sige, kan vi have en forbrydelse, som politiet måske nok forsøger at løse, men det er ikke dem, der løser det. Det er lokal handekraft, der går ind og griber fat i noget, som helt klart er en forbrydelse, men som man måske også er lidt lokal og merkantil årsager, prøver at få til at se ud som om det bare var en uheld. Øh, og øh, men det har da været dybt interessant for os, og er stadigvæk en stor del af opgaven. Og derfor er det så sjovt, at Ren Vilderslev har været en over. Altså, vi vil jo lære at kende homo vest kystikus. Øh, det, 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 er jo, det, er jo, det er jo det, der er seriens DNA hos os. Vi skal vide, og vi skal fortælle videre, hvordan er det at trække vejret i hvide sande. Øh, jeg ved fra spis med priser, at de ikke spiser særlig mange fisk. De fanger dem, men de spiser dem ikke. Øh, men, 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 men hvordan er det at trække vejret der? Hvad er det, der er vigtigt ved tilværelsen øh, så langt fra København? Øh, det, det er det, der interesserer os her. Det er at fortælle sandheden om det område. Og vi er jo fuldstændig sikre på, at det der, igen det lokale, bliver til det globale. Øh, jeg tror også, at den store norske forfatter Knausgård på et tidspunkt sagde, at det er netop i det specielle, at det universelle gemmer sig. Så man skal mejsle sig ned i sådan et lokalområde. Det skal ikke være en flok københavnersnuder, der kommer over og prøver at fortolke. Vi er er nødt til at gøre en del af det antropologiske arbejde, og med god hjælp fra lokale folk, der virkelig ved, hvad det drejer sig om, forstå, hvad det er, der rører sig herude. Så tror jeg på, at vi kan fortælle en historie om Homo Vescusticus, og, øh, og også lige nogle døde tyskere. Ja, vi synes, der skal være For det første har vi jo et dejligt samarbejde med, med vores tyske øh, koproducenter. Øh, men det betyder jo ikke, at man ikke kan slå en tysker eller to ihjel undervejs. Altså, vi er jo venner. <laughs> så. Øh, og herude er der jo altså også et, et vist forhold til tyskerne, både historisk, som måske er en anelse belastet, og så helt aktuelt, som er meget, meget vigtigt. Øh, derudover har vi jo noget interessant som den her danske sommerhusregel, som øh, også øh, spiller en del ind i. Dramaet, vil jeg sige. Og nu er jeg allerede i gang med at afsløre alt for meget. Hvad er det for noget? Det bliver spændende. Det bliver om to år, og gad vide, hvor det, hvor det kommer. Uh, vi håber jo meget. Vi er jo i gang med at undersøge sammen med forskellige tv-stationer, uh, og vi mærker god interesse for det her. Og det er altså også som om, at uh, København for længst, uh, og, og dem der sidder på, på pengene, for længst har vendt sig til, at fortællinger, der netop har denne her helt lokale forandring de kan blive vanvittigt universelle. For det er det, vi selv har oplevet på national plan i forhold til de internationale succeser, vi har. Det skal vi være rigtig stolte af, og det skal vi fortsætte, og det glæder jeg og mig og alle på vores produktionsselskab, Sam Productions, til at være en del af. Lad os så se at komme ud af starthullerne. Tak fordi jeg måtte komme. Tak skal I af.